De virksomheder, hvor vi ser tredjelandsborgere i, der er det typisk de steder, hvor at det også er en tredjelandsborger, der ejer virksomheden. Det er ligesom, at danskerne de rejser til Spanien og bosætter sig på Solkysten sammen med andre danskere. En kinesisk restaurant, de ansætter kinesere. En marokkansk restaurant, de ansætter marokkanere. En afghansk restaurant ansætter afghanere. Sådan er det som hovedregel. De steder, hvor vi ser de illegale, der er det typisk ikke i de steder, hvor de har en kundekontrakt. Så det er i køkkenerne, hvor de står og smider grøntsager eller tilbereder tingene. Det er ikke ude, hvor de har fat i kunderne og skal betjene dem. Mange gange kan også nogle sprogvanskeligheder forbundet med det. Så det er typisk de steder, hvor vi ser det. Vi har ingen opgørelse over, hvor mange vi møder på det, men på den seneste restaurationsaktion, vi havde i januar, så besøgte vi ca. 100 restauranter ud over landet. Og der mener jeg, at politiet anholdt omkring 5 illegale, som var der. De anholder kun, når det er tredjelandsborgere. Så der er et vist antal af det. Men vi laver som sagt ikke opgørelsen, fordi det er et politimæssigt forhold.